sammen. Vi har en reklame her, så vi vil gerne have nogen, der køber fra vores butik. Den er ret fuld lige nu. Og her i Østbjerg hen ved Brugsen. Ja. Så vi har nogle billeder her, og vi har en, man selv kan male på. Og så har vi nogle mystery-poser med slik i. Og så har vi en slikpose, og så mini Oreos. Og så lakridspiber, og så en helt legetøjkasse. Hvis man er dyr, så kan man købe det hele op. Kan du lige flytte dig? Ja, jeg kan godt lide det. Og så har vi nogle smykker her til øreringen. Og jeg vil tænke, det der vil se godt ud på drengene. Og så har vi nogle aviser her. Og så noget dansk, hvis der er nogle børn, der virkelig godt kan lide dansk. Og så en aquador. Nu er jeg til bottleflip. Vi får lavet bottleflip challenge. Og så kan man vinde en gratis ting. Ja. Og man må, og hvis man, ja. Det er jeg sgu ligeglad med. Og se lige, hvad jeg fik i går. Jeg fik 3 labus. Den ene gav jeg bare til min ven. Ja, jeg skal lige noget. Kommer lige noget. Og vi gør det sådan lige her rundt omkring. Ja. Hvis I tror, vi er ikke så smart til at kunne regne, så har vi den her ting lige med. Vi er bare så smarte, ikke? Ja, og den her kan en meget sej ting. Kan det her? What? Men det er faktisk ikke særlig sejt. Og det kan godt være, at vi køber noget fra Brugsen. Ja. Vi alle sammen vil have en butik. Vores butik er fyldt med langting. Vi mangler at få en ting med kun kontanter. Så hvis I vil se, hvor vi gør det, så har I måske allerede gjort det. Det er fordi, at vi er smarte, så vi kan gøre, hvad vi vil. Det var en god sang. Og hvis det er ubevæg, så kom og køb fra vores butik. Og det var det for den her video.